Hvis I ikke allerede har abonneret, så abonner lige til den her YouTube-kanal. Så skal du noget til. Og hvis I ikke har set den anden Fortnite-video med Jens, så gå lige ind og se den og like og smid en kommentar om vi skal lave en challenge senere i dag. Bare ikke kl. 12. Der er vi ude at fyre af. Der skal vi ud og fyre af. Du skal ikke tage det der. Ui, der kommer en rocket. Mate. Han tager lidt jubilæer. Snart. Så bliver hun double rocketed. Så er vi klar til spray. De så lige, hvordan du spillede der. Ja, det er fordi, jeg kan finde ud af de her settings jo, med at bygge. Nu tror jeg bare, jeg bliver nødt til at prøve at spray. Den kølige krav. Og hvis I ikke har set det, så kan man simpelthen klare en challenge med over 4 millioner i alt. Er det rigtigt, Jens? Jo, og bare jeg klarer en af challengesne, så får du 800.000 XP. Crazy, ikke? Det er ret crazy, og vi skal nok lige vise det, hvad man skal gøre for det, og det siger jeg også senere i dag. Og hvis I kan se, det der, det er ikke hans profil, det er min. Og ja, jeg har winnerbatteren. Så du er ikke helt så bot. Nej, jeg er ikke en bot. Du carry i squats.
I Scholle... Det skal du gøre det der. I Scholle Gold i dag, ikke? Der fik jeg et helt squat alene. Wow, flot. Wow, flot. Og jeg havde... Alene, altså. De havde rocket launcher alle sammen, altså. Den er også let at finde. Og jeg har 4 skud. Ja, og det var ikke guld, altså. Selvfølgelig, altså. I Scholle Gold er det helt alt guld. Er det ikke alt guld i Solid Gold? Jo. Og hvis... Og vi skal ikke hele tiden spille til Team Rumble, vi skal også spille lidt normalt, sådan at vores fans lige lidt kan nyde det her. I normal her. For lige om sådan cirka 6 timer, der kommer vi simpelthen ind i de nye år. Ja, jeg er på 6 timer. Skal jeg lige kigge? Nej, det er kun 5 timer. 4 timer og 47 minutter. Og i de tæt på vinde, så skal jeg ud og flække nogen. Nogle drengerøve. Det er faktisk 4 timer og 47 minutter. Come on, team. Og hvis I gerne vil se mit privatliv, jeg laver også en video i morgen om mit privatliv. Men så er det jo ikke længere privat. Nej, sådan at I kan se, hvad jeg laver, når jeg ikke gør det. Skal vi bare tage til? Hvor turen sule op i. Gør det. Og lige om lidt får jeg også lov til at se, hvad der er. Altså de der challenges der. Ja. Det tager altså ret lang tid at klare dem. Ja, der er en, hvor du skal lave du skal dræbe 1000. Og en, Ja. hvor du skal gøre 250.000 skade. Og faktisk også fisk får dem. Det er sådan en fiskespot. Er det den her? Nej, det er den helt henne. Den der. Prøv at se alle sammen, altså. Og så, Og det fortsætter nedad her. så er der Altså. en med. Når det her, der kan man ikke engang til Team Room, hvor man skal gøre 200.000. Og fange våben fra søer 250 af dem. Dem har jeg allerede klaret 13 af. Og prøv at se der, hvor meget jeg har dæmmet i dag. Halleluja, halleluja. Det her, det er altså virkelig vildt, det her altså. Men Skal vi så prøve at tage noget Zone Wars? det kan jeg godt, jeg skal lige filme det.